Dette er ABC Morgen med Jørgen og Kim. Godmorgen, Kato. Godmorgen. Godmorgen. Godt at se dig. Han hørte, vi var frække i radioen. Han siger, vi lummer. Ja. Ja. Jeg forstår det ikke. Jeg tænkte sådan lidt på, nu når I så gerne vil ringe rundt til folk, og I hele tiden siger, at folk skal sende deres numre, hvis de har problemer, ikke? Ja. Kunne I så ikke ringe til iTunes for mig og lige brokke lidt over, at de kan finde ud af at prissætte min plade? Lad os lige forklare. Du er selvfølgelig i dag, fordi at Discolized 2.0 udkommer i dag. Nå, jeg troede bare, det var fordi, jeg var en fin fyr, og godt kunne... Synes vi bestemt også. Og så fordi du selvfølgelig vil have kaffe. Ja. Ligesom du plejer. Nemlig, ja. Men der er også stået lidt problemer her på morgenstunden. Ja, jeg stod op der klokken 5:15, fordi jeg skulle lige op og have bad, inden jeg kom herud til jer, sådan at jeg var lidt frisk og så videre. Og så var jeg lige inde og tjekke iTunes, fordi nu kommer pladen jo i dag. Og lige være sikker på, at de har. Lige være sikker på, at den er der. Ja. Og så videre. Så koster den fandme 209 kroner. Tænkte jeg, hold da kæft, mand, hvad får man luft med nogen med, eller et eller andet? Vi så det også godt, til tænkte, nå, hvad er kapitalistsvin? Jamen, jeg tænkte bare, med det samme, for nu står folk bare klar med jagtgevær og alt muligt. Bare... Nu. Så er der bare beskydning. Så jeg ringede til DiscoAct, som er mit pladselskabsmand, der står for alt det der digitale, og sagde til ham, hallo, det var ikke det, vi aftalte, det var nemlig 109 kroner. Hvem skal have den sidste hund? Er det et iTunes, der har dårlige tider, eller hvad sker der? Det er superhunden. Det kan også godt være, det er. Eller bare til dårlige tider. Nå, men om ikke andet, så er det blevet rettet nu, selvom at der godt nok i linksene inde på min Facebook står, at den koster 209 kroner. Så når man kommer ind på iTunes, så koster den altså kun 109 kroner. 109 kroner. Ja. Og det er en rigtig pris. Og det er en rigtig pris, og det er 25 numre, og så er der også en hel times Kato in the mix, så det er altså, det er value for money. Ja, det er en dobbeltdisk. Ja. Der er tale om her. Forklar lige setupet her på 2.0, fordi at... Sæt lige mikrofonen op først, fordi at det der, det kan... Ja. Du får ondt i ryggen. Vi har skruet ned for dig, så bare rolig. Justere. Sådan. Sådan der, så er han der igen. Op i højden med ham. Ja, går jo ret krumrykket i forvejen. Så. Nej, jamen, Discolize 2.0, der er 25 tracks på, 6 nye numre i forhold til den sidste plade. Helt nye, som vi ikke har hørt før. Helt nye, som man ikke har hørt før. Ej, der er selvfølgelig nogle af dem har været ude som single, ikke? Men, så er der 3 opdateringer af nogle af de sange, der var på sidst. My House 2.0, Remember My Name 2.0 og Discolize 2.0. Okay. Og så er der en hel CD 2 med 13 remixes på, som er en hel masse af de remixes, jeg har lavet af alle mulige forskellige artister. Carpac North, Medina, alt muligt. Og det mixer sammen. Sæt et lagt mix, CD 2. Så du ved, den kan man bare sætte på, og så mixer man holde sig selv. Ja. Perfekt. Det er ligesom at have dig, ham selv, til at stå og... Det er mig, der har mixet det faktisk, så man kan faktisk... Altså, hvis man er rigtig smart, ikke, så inviterer man vennerne til fest på fredag, og så siger man, Kato, han mixer pladerne. Kan man bare lige sætte CD 2 på? Det skal da være lidt snedigt. Ja. Et eller andet sted. Så kan man tage en træ derhjemme i lejligheden. Mm. 140 kroner. 209. 209 kroner, ja. Eller bare 100 kroner for at få differencen, ikke? Ja. Og så er den jo hurtigt tjent ind, den plade, hvis der så kommer 10 eller 15 venner. Det er det. Dette er ABC Morgen. Kato med i studiet til morgen. Nyt album på gaden, Discolized 2.0. Ja. En ny og opdateret Kato. Hvad er der blevet opdateret? Hvad er der blevet... Er det bedre, eller er det bare anderledes end det første? Jamen, det er da selvfølgelig 10 gange bedre. Altså, der er jo meget mere, man kan sige. Jeg har jo lavet en hulens masse remixes hele sidste år, som man kan sige, almindelige mennesker måske ikke rigtig kender. DJ'sene kender dem jo godt, ja, ja. For de har fået dem fra pladeselskaberne. Det er ligesom alt det, der er på CD2. Der er 13 styks, og det her så mixer sammen til det her megamix-agtige ting. Det er den ene ting. Så er der 6 nye numre på i forhold til den sidste plade. Selvfølgelig Shoes og Speakers On, Infernal-tingene, så er der en ny ting med Clemens, 2 numre med den amerikanske sanger Jeremy Carr, og det sidste kan jeg ikke lige huske. Mm. Eller så kan jeg bare ikke regne, fordi det er mandag morgen. Og så er der nye versioner af, hvad hedder det, My House og Remember My Name og Discolize 2.0. Og det er fordi, der skal jo komme en international plade her på et tidspunkt. Så det er simpelthen forarbejdet til den, eller hvad? Jeg tænkte, altså, bare fordi at man goes international, så skal man jo ikke glemme, hvor man kommer fra. Så jeg tænker, I kan jo lige så godt, altså, danskerne kan jo lige så godt få de versioner, inden de skal ud til udlandet. Mm. Så slipper jeg også for at høre på folk, der siger, jamen hvorfor dulen har vi ikke fået dem? Så dem får I nu. Mm. Fedt. Så, jamen, jeg sad også og tænkte på, altså nu, fordi nu, der er gået et år siden, at Discolized kom, om det år så har betydet, at du har siddet og fået nogle idéer, eller et eller andet, som du synes måske, det her, det passer sgu egentlig meget bedre lige nu. Altså, det er jo ikke nogen, der er ikke nogen hemmelighed, at jeg er jo ret flyvsk på den første plade med alt mulige forskellige stilarter inden for house-genren. Altså, der var både instrumentale og meget klubbede numre og mega meget pop og alt muligt mærkeligt blandet sammen på en plade.
jeg synes helt klart, at jeg har fundet lidt mere ind til min egen lyd på den nye plade her, hvor det hele ligesom hænger en del mere sammen. Der er stadigvæk stor variation på pladen, fordi det er ligesom det, jeg står for. Mm. Jeg laver ikke det samme igen og igen og igen. Så jeg synes, der er blevet skåret ind til benet, og vigtigst af alt, så har jeg bare lavet nogle fede numre det sidste års tid, som jeg synes, folk skal have lov til at høre. Altså, jeg kan ikke vente på, at jeg skal lave en helt ny plade. Så jeg tænker, nu gør jeg det her, fordi det skal bare ud, folk skal høre det, og så kan jeg bruge det over på at lave en helt ny plade, der kan komme til næste år. Snakker vi den danske ny plade, eller den internationale ny plade? Det er jo det der problemet. Jeg har jo to ting, jeg hele tiden skal holde kørende, både den internationale del og den danske ting. Hvor langt er du med den internationale plade? Altså, du har en pladekontakt i Tyskland. Snakker, ja, hvad så? Nej, men jeg synes bare, du må bare melde dig ind. Jeg gik ud fra, at det var derfor, han var her. Nå, meget kort. Det der er jo faktisk en international plade. Okay. Vi piller bare de dansksprogede sange af, og så kommer der et par nye på, når den tid kommer. Så Discolized 3.0? Nej, den kommer bare til at hedde Discolized, og så International Editions. 209 euro. Så kan jeg lære det. Dette er ABC Morgen. Kato i studiet, og jeg har det sådan lidt, ligesom vi havde det i forrige uge, da vi havde besøg af Jon. Man står med sådan en gammel kollega, og sådan noget, siger, hvad filen skal vi egentlig snakke om? Jeg tænkte lidt på... Okay. Skal vi være lige så lumre, som I var mellem 7 og 8? Det kan vi godt. Hvad har du til os? Jeg har da masser af gode historier. Du kommer også i de rigtige kreds her, tænker jeg. Jeg ved, når vi har Infernal på besøg, det havde jeg i sidste uge, så uhattige historier, de har. Dem skal vi have nogle af. Jeg kan godt. Hvad var der sket det seneste år? Der må have været nogle ret sjove oplevelser ind imellem. Altså, hvad kan man sige? ABC Beach Party? Ja. Det var årets højdepunkt, var det ikke det? Det var det i hvert fald for mig. Det var en fed fest. Det var en god fest, ja. Mm. Jeg ved godt, det er det, jeg ikke spørger ind til, men det synes jeg var det fedeste. Det synes jeg var kongefedt. Nå, men ellers så sker der jo masser af ting hele tiden. Jeg er jo rundt og laver alle mulige mærkelige ting lige for tiden, og siger ja tak til en masse ting, folk spørger mig om jeg vil være med i. Du virker som en meget, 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 meget travl mand. Jamen, det er det også, men det er jo også nu hjernet varmt, jo. Altså, så... Som vi siger. Ja. Hvad siger din søde kæreste til det? Jamen, hun siger ikke så meget. Du siger, jeg tror bare, du har taget bukserne på, og så kører du afsted. Eller? Jamen, jeg tror bare, hun nyder, at hun ikke skal høre på mig. Rende rundt og brokke mig. Så jeg tror egentlig, hun er så glad, som hun faktisk gladere end nogensinde. Okay. Okay. Og hun kan godt forstå alt det, der foregår, og at det er dit arbejde nu, og ting og sager. Ja, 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 det er jo fint nok. Det var ikke, fordi jeg var ret meget hjemme for et år, eller for to, eller for tre år siden alligevel. Så der brugte jeg jo min tid her. Ja, det er selvfølgelig rigtigt nok, ja. Så hvad kan man sige? Men det er jo de her historier, vi kom fra. Historier? Jamen, hvad vil I gerne have? Jeg kan fortælle mange historier. Det ved jeg ikke. Jeg fandt en historie om dig. Skulle vi have noget spicy eller et eller andet? Jeg fandt en historie om dig her forleden, i forbindelse med, at jeg sad og sådan lige kiggede sådan lidt. Hvad er ham Kato? Hvad fanden er han egentlig på vej hen til, der tænker sig her? Og så gik jeg også lidt tilbage. Nå. Bummelum. Jeg ved godt, at I alle sammen er kommet for at høre DJ Freedom. Men... Så kan vel Kato godt lige varme op. Hvad var det? Du behøver så ikke kigge på Jørgen, for det er ikke noget, han har været med i år. Der var på et tidspunkt, et kort tidspunkt, et lille klip på YouTube, hvor du varmede op for DJ Freedom. Ja, den fik jeg også slettet ret hurtigt. Det gjorde jeg faktisk. Ja, det gjorde du faktisk. Ja, jeg skrev til ham og spurgte, om jeg godt kan have slettet det, fordi det var godt nok lige en tand for flot. Ja, også hår og alt muligt. Det var helt galt. Og du synger selv og ting og sådan. Ja, ja. Ja, altså... Jeg synes bare, det er... Altså, man behøver ikke være flot over sådan noget. Altså, jeg synes... Jeg har også nogle klip på YouTube, som er pinlige, hvis man sådan tænker, hvor man er i dag og ting og sådan. Altså... At jeg har deltaget i undersøgningen, det er sgu da ikke det fedeste. Ja. Men man er jo også, det er jo en del af udviklingen, ikke? Jo, men altså for mit vedkommende er det også bare sådan lidt sådan, at folk kan hurtigt misforstå. Fordi lige i øjeblikket er der mange lamper peget hen mod mig, og alle folk lægger mærke til, hvad jeg laver lige i øjeblikket, hvilket jeg synes er helt fantastisk. Det synes vi andre så ikke. men problemet er jo så, når folk de sidder og YouTuber den lidt, du ved, hvis de så begynder at finde et eller andet, ja. Hvor jeg lige pludselig står med hår på hovedet og synger DJ Ötzi-agtige sange, som jeg gjorde dengang. Så kunne jeg se ret hurtigt, at folk de tænkte, nå, er det nye Kato? Hold kæft, noget lort det er. Hvad sker der for ham? Hvorfor laver han ikke det fede house-musik længere? Ja. Og det er jo lidt en skam, når man lige er på vej med en plade, at folk måske misforstår og tror, at det klip, der egentlig er 10 år gammelt, at det er noget nyt. Det er jo heller ikke for at disse dig eller noget på nogen måde. Det er bare for... Hvor kan jeg finde det hen? Det kan man ikke finde mere. Du kan ikke finde det. Nej, det kan man ikke finde det. Jeg er stillet for. Du skal have fat i, hvad hedder han? Hvad hedder han, DJ Freedom? Hans Henning. Hans Henning, ja. Han har vist et VHS-bånd, som...
Og lige præcis der, et VHS-bånd. Ja. Jamen tænk, du kunne også have tjent penge nok efterhånden til at få råd til noget nyt hår. Ej, så går der Torkel Thyring ind. Jeg skal sgu ikke have sådan en kalot på, eller hvad, sådan en trutter. Og også til at sige, at alle rampen på lys pegede mod dig, og sagde, altså, og alt peger mod dig, og der var andre, der var irriteret over det. Fordi man, altså, man kan jo ikke i dag sige, at jeg er DJ, når du er sådan en kato-agtig. Jeg begyndte at lave musik. Nå, hvad er det for noget musik? Jamen, det er sådan elektronisk house-musik. Nå, og sådan noget kato-noget. Nej, det er det nye techno. Altså, du er jo blevet synonymet for alt, hvad der lugter lidt elektronisk musik. Jamen, det synes jeg, der er flot, at folk de synes, at jeg har haft en indvirkning på det, men jeg synes, der er så mange andre, der også har haft det. Specielt den desværre. DJ Øzzy. Ej, hvis vi skal være seriøse i 3 sekunder, så vil jeg sige, sådan en mand, som vi desværre mistede for nogle uger siden, kaldet Solstrøm. Ja. Jeg var ikke personlig venner med ham som sådan, men det var en mand, som har hjulpet mig meget, og som har gjort meget for den danske DJ-branche. Så hvad kan man sige, det shine, jeg får lige nu, og den succes, jeg har, den dedikerer jeg sgu til ham. Og det gør jeg ikke, fordi jeg skal, fordi nu er han lige død, og så skal alle folk bare sørge. Det skal jeg, fordi han rent faktisk har givet mig nogle råd, som har gjort, at jeg har haft lidt nemmere med at finde ud af, hvad jeg skulle gøre for et par år siden, inden alt det her, det skete. Mm. Der er også nogle mennesker i Danmark, som bare har været med til at sikre, at der er en klubscene i Danmark, altså, som kaldes Topstop og Kenneth Bager og den type. Helt sikkert, og hvad kan man sige, det er jo bare mig, der render rundt med hænderne over hovedet lige nu og får alt til egen, men jeg synes at man godt lige kan passe lidt over til dem, fordi det er jo dem, der har arbejdet i over 20 år på det her. Ja. Jeg har trods alt kun været med i 10, så... Ja. Så den er givet videre, som ikke? Som tiden dog går. Dette er ABC-morgen. Der var det så Kato og Jeremy Carr med Celebrate Lives. En skæring, som at der hedder fra CD1. På Disco Live Star 2.0. Yes, sir. Sådan lynhurtigt en afslutning. Jeg kunne godt tænke mig at vide, hvad kunne du godt tænke dig kom til at ske nu? Fordi jeg synes altså alle drømme er jo stort set gået i opfyldelse. Men der var blandt andet, jeg ved ikke om det er, personligt for mig, så ville det være en drøm. Der var en lille smule snak om det sidste år, Sensation Danmark. Ja, det var faktisk derfor, vi lavede den sang, vi lige hørte, Celebrate Life, fordi Sensation hed Celebrate Life sidste år. Men er det en af drømmene at komme til at spille til en Sensation, eller hvad er drømmen nu? Altså, det har det altid været, men jeg må nok erkende, at jeg er nok blevet lige en tand for poppet i forhold til Sensation. Der skal man jo være lidt undergrund. Jeg synes nu, jeg laver musik, der også godt kan være lidt undergrund en gang imellem, men altså, jeg må også erkende, at jeg har haft et godt år, hvilket gør, at nu er jeg nærmest mere popartist, end jeg egentlig er undergrund, ikke? Er du blevet mere musikerdrømme end en DJ-drømme? Altså, det jeg drømmer allermest om nu, det er jo, at jeg får sat gang i det her med koncerterne, fordi nu har jeg spillet som DJ ude på diskotekerne i en hulens masse år, men nu springer jeg ud her i april som koncert. Ja, nej, jeg springer ikke ud som det der, men okay. Jeg springer ud som koncertartist. Ja. Og kommer forbi vores område også, der er en koncert i Randers. Der er koncert i Randers, det er på værket den 30. april, og så til dem, der bor lidt mere nordpå, Hobrohallen den 23. Og faktisk også lige forbi Aarhus den 21. I Musikhuset. Det er i hvert fald lige de 3 steder her i vores område, jeg kommer. Og det er jeg mega nervøs over, fordi der er det altså mig, der har bestemt, hvad for noget lys, der skal med. Hvad for noget lyd, der skal med. Det er mig, der hyrer en lysmand, en lydmand og alt muligt andet. Alt er noget, jeg har arrangeret sammen med dem, jeg arbejder sammen med. Så nu er det altså ikke bare lige at komme med nogle plader og spille, som det har været tidligere. Nu er alt, hele showet, det er noget, jeg har brugt mange måneder på at forberede. Så jeg håber selvfølgelig, at folk de tænker, det skal vi se, fordi det er noget andet, end at have set mig til Beach Party, eller inde på Crazy Daisy, eller hvor man nu ellers har set mig. Ikke? Og det bliver en decideret koncert, simpelthen. Det er koncerter, masser af gæsteartister med. Man kan selvfølgelig lige lure ind på min Facebook og se, hvem der kommer med, og så videre i de forskellige steder. Der kan man også se, hvor man kan købe en billet hen, måske. Det kan man også. Der er sådan noget smart noget, hvor der lige linker direkte ind til noget billet. Til en billethaj. Til en billethaj. Med ham nede på Store Torv. Jeg kunne godt have tænkt mig at snakke i 2-3 timer mere, men klokken er mange. Jeg kommer der bare i morgen, så. Gør det. Super. Samtidig klokken 8. Jeg kan komme lidt tidligere, måske, tror jeg. Jamen, det er fint nok. Hvad gør det? Det er super hyggeligt at have dig tilbage igen. I kommer til at glo, fordi jeg står her i morgen. Det er fint. Det må du gerne. Fint. Seriøst. Discolines 2.0 købes i dag for 109 kroner som download. Jeg ved ikke engang, hvad koster en CD nu om dagen? Ja, sådan en fysisk CD-plade. 139, 149. Men på den fysiske CD, der er der en Vi Unge Idol-plakat. Okay. Gode billeder, den er så åbenbart 40 kroner værd. Kato, vi ses i morgen. Det gør vi.